I den her video vil jeg lige vise, hvordan man animerer, laver en keyframe animation i Premiere og animerer på henholdsvis position, scale, opacity og rotation. Og først og fremmest så skal man, når man arbejder med motion graphic i Premiere, sørge for, at man har åbnet det workspace, der hedder Captions and Graphics. Og det er det, jeg har aktivt nu. Det finder man under Window Workspace, Caption and Graphics. Så kan man også sikre sig, at man lige går ned og siger Reset to Saved Layout, fordi at så sætter den panelerne sådan, som de er per default. Og det vil sige, at hvis man kommer til at lukke eller lave nogle ændringer i panelerne, så er det meget smart, at man lige sætter den til Reset to Saved Layout, fordi at så starter man ligesom på en frisk. Det første, jeg vil lige gøre, det er at importere noget materiale, og der importerer jeg Girl by the Sea MP4 og logo. Og det gør jeg bare sådan der. Og så trækker jeg Girl by the Sea, som er en video, ned i... skal lige have trukket det her lidt ud. Så trækker jeg bare den her video ned i New Sequence Item. Hvis jeg holder musen her henover, så kan I se, at der står New Item. Og det betyder i virkeligheden, at vi laver en ny sekvens, når vi trækker noget materiale ned oven på det her logo. Og den sekvens vil altid være baseret på det videoklips settings. Det vil sige længden og størrelsesforholdene, men også frame rate, altså om det er 25 frames per second, eller hvad det nu er. Så nu har vi vores første sekvens, og den har vi, at der ligger en video, og det er ligesom det. Og det første jeg gør, det er, at jeg trækker logoet ind, og så vil jeg så lave den første animation. Og den første animation, der kunne jeg godt tænke mig at animere på position parametret. Så jeg selekter mit logo hernede i tidslinjen. Og når jeg har selectet den, sørget for at den er aktiv, så går jeg op i min source panel heroppe. I kan se, der står source her. Og så klikker jeg på effect controls. Og når jeg har klikket på den, så kan I se, at fordi at jeg har valgt den her, hvis jeg har valgt videoen, så er det noget andet, der kommer frem. Næsten de samme ting. Men hvis jeg har valgt logoet, jamen så er det herover, at jeg kan animere på mit logo. Position, scale, rotation og for eksempel opacity. Men for at animere, som I sikkert kan huske, så skal man altid have 2 keyframes. Man skal have en keyframes i starten og en keyframe til slut. Og imellem de 2 keyframes vil der så ske en eller anden form for forandring. Det kan være, at vi har et logo ved den første keyframe på position Y-aksen. Der ligger den måske på 10. Og ved slut ligger den måske på 200, og så vil logoet, eller det objekt, vi animerer, have flyttet sig hen over skærmen. Så lad os prøve at starte med at lave en animation på position. Og det gør jeg ved at selekte mit logo hernede, og så klikker jeg op på stopuret ud for position parametret, sådan der, og så kommer allerede den første keyframe. Og så kan jeg gå et par frames senere hen, og så kan jeg lægge endnu en keyframe ved at klikke på det her keyframe værktøj. Og der kan jeg så trække i parametrene. I virkeligheden vil jeg faktisk gerne have, at det her logo skal komme ind fra venstre og ind på scenen. Det vil sige, at jeg går faktisk tilbage til det første keyframe, og så trækker jeg den. På den første keyframe trækker jeg logoet ud. Så har jeg nemlig sådan en animation, der ser sådan her ud. Der er en sidste ting, jeg godt kunne tænke mig, og det er, at det ikke ser så mekanisk ud. Det er, at når maskinen laver en animation, jamen, så flytter logoet sig fuldstændig med samme fart fra den ene keyframe til den anden. Men som vi ved i forhold til bevægelser her på jorden, så er alt styret af tyngdekraften, og det er derfor, at hvis noget skal se lidt mere virkeligt ud, så vil der være en eller anden form for akkumulation af speed over tid. Og når vi bremser op i en animation, eller afslutter en animation, jamen, så vil der også være en eller anden form for forsinkelse i
der vil være større fart i starten, end der er til slut. Og det kan man simpelthen gøre ved at arbejde med det, der hedder det der hedder interpolation, hvor man siger ease out på den første keyframe, og ease in på den sidste keyframe. Og det betyder i virkeligheden bare, at ved ease out, jamen der starter den lidt langsommere, og så går den hurtigere, og når den skal, ease in to place, så er den hurtig, og så standser den lidt langsomt op, sådan her. Så kan I se, at det er lidt mere naturtroet, og der er lidt mere forskel i den måde, den ligesom bremser op på. Så det var altså den første animation, hvor vi har en animation på position. Så går vi videre og trækker logoet ind en gang til, fordi nu vil jeg vise, hvordan jeg så kan animere på, lad os se en gang, jeg har skrevet det i slidet her, hvordan jeg kan animere på rotation. Og for at det ikke skal blive forvirrende, fordi nu har jeg 2 logoer liggende over hinanden, så gør jeg lige det, at jeg tager det fra før, hvor jeg er animeret på position, og så gør jeg det usynligt ved at klikke på øjet. Så har vi så det næste logo her, og der tager jeg faktisk bare lige logoet og flytter det op i hjørnet, og det gør jeg ved at klikke igen over i Effect Controls panelet på Motion. Når jeg klikker på Motion, så kan jeg flytte mit objekt. Jeg kan også skalere det op og ned, så jeg skalerer det lige en lille bit smule ned, sådan her, så det ser lidt mere ligesom et lille vandmærke-logo, der ligger op i hjørnet. Jeg placerer det cirka der. Og så trækker jeg lige tidslinjen lidt ud sådan her, og så forestiller jeg mig, at den roterer nu. Så for at rotere nogle gange, så klikker jeg i stedet for på rotation parametret ved at klikke på det her lille stopord. Og så går jeg et par keyframes frem. Og så kan jeg enten, og sætter en keyframe selvfølgelig, og så kan jeg enten trække i det her tal, og der går en cirkel går jo op til 360 grader, så når jeg kommer op til 360, kan I se, så står den lige pludselig på 1 gang. Hvis jeg gerne vil rotere den 3 gange, så kan jeg simpelthen bare som en slags shortcut skrive 3x enter, og så vil den her rotere 3 gange. Jeg sætter igen lige det her keyframe interpolation på ved at sige ease out i starten og ease in. Og så kan I se, så kommer der sådan en lille mini rotation her. Vi kommer ind i videoen, og så kommer der lige, at logoet slår et lille slag med halen eller roterer. Så det er altså sådan, man gør, når man arbejder med rotation. Lad os også lige gøre det lag usynligt og trække logoet ind en gang til. Fordi i den næste, der kunne det være interessant at arbejde med opacity. Man kan se, at filmen starter ud i at være sort, og så blænder den ligesom op her. Så måske kunne det være meget fint, hvis man først har en video, der går op og blænder op, og så kommer med lidt forsinkelse logoet også og blænder op. Så vi siger, videoen kommer op, og så kommer logoet op herfra cirka. Så for at arbejde på opacity, så går vi ind og klikker på stopordet ud for opacity sådan her, og så går vi lige et par frames frem, lægger en keyframe til, og så er det altså faktisk den første, der skal være usynlig, fordi ellers så kommer logoet ikke til syne, vel? Så jeg klikker mig lige tilbage til det første logo, og så kan man enten trække ned sådan her, eller man kan også bare klikke i selve feltet med tallet, alle de blå tal inde i alle Adobe-programmerne. Hver gang et tal er blåt, som det er her, så betyder det, at det er et parameter, man kan ændre på. Så nu står den på 0 i den første, og så står den på 100% i den anden, og kommer derfor til syne igen. Så lad os lige se, hvordan det ser ud. Sådan der. Det er meget langsomt. Så det man kan gøre, når man har lavet sin animation, det er, at man kan ændre på, man kan trække rundt på de her keyframes, så tosset man vil. Så jeg trækker lige de her 2 keyframes lidt mere sammen, sådan her.
så kommer animationen til at ske lidt hurtigere. Og jeg vil også gerne have, at den kommer lidt tidligere, så jeg markerer begge to og trækker dem lidt tilbage på tidslinjen. Jeg vil faktisk gerne have, at de skal endnu tidligere tilbage. Jeg vil have dem helt her tilbage. Så jeg gør sådan her. Så synes jeg, det fungerer meget fint. Og så kunne man ovenikøbet gøre det samme, hvis man gerne vil have den, at den skal forsvinde igen. Altså man kan lave en keyframe til. Og så kan man lave en, hvor den er usynlig. Og det kan jeg faktisk gøre ved bare at klikke på den her over, og så sige Command C. Og så lige trække tidslinjen lidt længere henne, og så sige Command V. Så får jeg pastet den keyframe, hvor opacity står på 0. Og så har jeg faktisk animeret logoet ind og ud. Sådan. Det var opacity, altså det her med at gøre ting synlige. Den sidste animation, jeg gerne lige vil vise, hvordan vi kan arbejde med, det er scale. Så jeg trækker logoet ind en gang til, og jeg gør det sidste lag, vi arbejdede på, usynligt. Og så har vi logoet liggende her i starten, i midten igen. Og det jeg godt kunne tænke mig at gøre nu faktisk, det er at klikke på det rigtige lag selvfølgelig, og så trykke på scale parametret sådan her. Og så kunne jeg forestille mig, at vi simpelthen sætter en keyframe til, og så trækker vi bare mega meget op i det her logo, så det bare bliver mega stort og forsvinder ud af skærmen sådan her. Og det vi ovenikøbet også kan gøre, det er, at vi kan lige tilføje en opacity animation også. Så jeg klikker også lige på opacity parametret hernede, og så går jeg herhen til den sidste, og så klikker jeg en gang til, og ved den her, der vil jeg sætte opacity til 0. Så jeg hjælper ligesom den her scale animation lidt på vej ved ligesom at vise, eller ligesom gøre den usynlig også til allersidst. Så kommer den til at se sådan her ud. Og hvis jeg så gerne vil lave den lidt mere flydende i sine bevægelser, så sætter jeg de her keyframe interpolations på. Ease out i starten, og ease into motion, into still. Ease out of still. Var det out, jeg satte på? Det tror jeg. Og så vil jeg have en animation, der ser sådan her ud. Der kan man så diskutere, vil man overhovedet have logoet til at starte med. Måske vil man animere logoet ind på en eller anden måde. Og så vil man ligesom have, at det forsvandt ud sådan her. Man kan også animere noget ind ved, at det er så småt fra starten, at det nærmest er usynligt. Så vil man for eksempel sætte en ny keyframe herover, og så en her, og så vil man gå tilbage til den første keyframe og trække det logoet ned, sådan så det er meget, meget, meget småt, sådan her for eksempel 0. Tror jeg vil være meget fint. Så vil det se sådan her ud. Og så vil man så have de der keyframe interpolations på. Lige nu ser det lidt mekanisk ud, men det kan man så arbejde på, hvordan man vil have, at det skal gå hen. Så det er altså de 4 forskellige parametre. Der er også, man kan også animere på anchor point, men det kommer vi ikke til at arbejde med nu, fordi det er lidt mere kompliceret. Det handler i virkeligheden om, at vi animerer på centerpunktet inde i et logo, eller i et objekt. Men det var bare lige de 4 forskellige keyframe animations.